Yes. Jo, yes. God søndagsnat. Der er altså ikke søndag i dag, der er så lørdag i dag. Det er lige været kommet igennem en voldsom storm i Danmark og stormflod, og 100 stormflod. Så klokken er ikke så mange nu, den er halv 11. Jeg har lige lavet en video, jeg har en video sat noget, der hedder Gode Råd til unge fra en gammel mand eller andet. Så, men altså, nu er jeg så også 60 år gammel. At give råd til mennesker, der er 20 år og sådan noget, der er 40 år yngre end mig og sådan noget. Så, ej, det er svært at give gode råd til andre mennesker, fordi alle menneskers liv er anderledes og situation. Plus er jo sådan, men det er jo heller ikke sådan, det er sådan mere generelt, jeg prøver at lave gode råd. Men jeg fik så brugt 2.400, men det er så ikke på min shopkredit. Nej, det er så ikke på min kassekredit. Det er så på den der shopkredit. Det kort har jeg altså gemt væk. Nu må jeg så ikke bruge mere på det, fordi så ryger afdraget altså op nærmest på 2.000 om måneden. Så altså, der er ikke sket nogen ændringer. Jo, der er sket det, at mit afdrag kommer til at stige 200 om måneden der fra december. Det har brugt ca. 2.400, men man skal altså betale ca. 5% i udbetaling. Altså, man kan ikke bruge det kort, uden der er nogle penge på ens bankkonto. Det kort er tilknyttet betalings på ens et andet kort, så man kan altså ikke bruge penge. Men nu har det altså været knyttet til mit kreditkort. Men jeg har jo stadig den mulighed, at jeg har jo de to kasker dit. Altså, den shopkredit kan jo stadig, det kort til den der shopkredit 1 er stadigvæk registreret som aktiv kort på mit shopkredit. Men jeg har to kort, så jeg kunne godt bytte kort ud, så når de der 1.700 måneder bliver trukket på min kassekredit, sådan jeg har nogle ekstra penge. Du kunne jo godt gøre, når der lige mangler 3-4 afdrag, eller så skal ikke gøre det nu, fordi der er ikke engang 6.000 der. Det, hvis jeg begynder at skal trække 1.700 kroner på den der nu, så stopper den altså. Så stopper der at komme overskud og flere penge til rådighed. Så må lige fortsætte nogle måneder nu. Lige få betalt november, december og januar, så fortsæt. Så når vi er nået til januar, så river vi simpelthen den her stykker. Og køler den i skraldespanden. Så skal vi videre her til næste år. Og det er noget, der kommer til at tage hele næste år, det her procent. Så men langsomt, som månederne går, der vil jeg komme mere og mere flere penge til rådighed. Det kan jeg jo så ødelægge. Jeg kan ødelægge det på 5 minutter. Det kan jeg gøre på mange måder. En hurtig måde, det er at købe eller en computer til 7.000 online. På en kassekredit, så det må jeg ikke gøre. En anden måde også, det er bare gå ned og hæve en brænder, gå ned og man fuld og gå ned og hæve 5.000. Og tag til København, så er man effektivt også lige hurtigt smadret ens økonomi. Det vil påvirke med økonomi et helt år frem, hvis jeg gør sådan noget. Så jeg må ikke gøre det, fordi jeg kommer til at forlænge, hvis jeg gør sådan noget, kommer til at forlænge et helt år, inden jeg kommer ud af min gæld og sådan. Nej, så grunden til, at mit liv er sådan nu, det er fordi, jeg har ikke penge til at gøre noget. Jeg har ikke penge til at rejse, jeg har ikke penge til at tage nogen sted hen og sådan noget. Så det er jo så grunden til, at jeg vågner op sådan her hver eneste dag. I hundredvis af dage, men det er fordi, jeg har det der gæld, ja. Så det er derfor, jeg laver det her video. Så vi skal ud af den situation. Så, men det er ikke sikkert, det lykkes. Nu ved vi så, hvordan det fungerer. Det fungerer, man bruger nogle... Og det fungerer på den måde, at jeg har en lav førtidspension og masse regninger. Så når jeg betaler, hvad jeg skal, så har jeg ikke penge nok til mad og sådan noget. Og så begynder jeg at bruge penge på kredit og sådan noget. Og når jeg gør det, så stiger min gæld. Og afdragene stiger, og så har jeg endnu mindre penge at leve af. Så måned går, så bliver min økonomi endnu mere presset. Og så bliver det endnu mere fristende at bruge nogle af de penge der.
Og så, hvis jeg ikke kan holde ud og gøre det, jamen så stiger afdragene stiger hele tiden. Og det er derfor, jeg hedder en gældsfælde. Og det er derfor, det er så svært at komme ud af, fordi man har en lav indkomst. Man har en lav indkomst og gæld. Og der er jo fristen. Nu ryger jeg jo så ikke cigaretter. Hvis jeg nu har manglet cigaretter, nu er kaffe. Og jeg har 6.000 kroner på min kaskredit, så har jeg sandsynligvis gået ned og købt 4 pakker smøger eller sådan. Så jeg gået ned og købt en karton smøger til 600 kroner eller sådan. Og 2 pakker kaffe og sådan. Så det er derfor, når man først får rodet sig ind i sådan, så det er jo så en anden måde, ja. Det er en anden måde, jeg skal leve på. Jeg skal leve af min opspring. Problemet er, at jeg har ikke penge nok til mad og lommepenge og så. Jeg har ikke penge nok til mad og lommepenge, og derfor så har jeg selvfølgelig heller ikke råd til at spare op. Når jeg ikke har penge nok til mad og lommepenge, hvordan skal jeg så kunne spare op også? Men jeg gør det så alligevel. Jeg gør det alligevel, fordi der kommer 2.300 kroner. Her næste uge gemmer jeg 2.000 af dem. Og så har jeg vist 3.500 her til november. Så gemmer vi 3.000 af dem, sådan, selvom jeg ikke har råd til det, gør vi det alligevel. Så får lige gemt 5.000. Så prøver jeg lige at gemme 1.000 mere til november. Så er der 6, og så gemme 1.000 mere til december. Det er 7, og så måske 1.000 mere før jul. Det er 8. Sådan er, når vi kommer til januar. Ja, når man stopper året, så har jeg 7.000-8.000. Og så til januar 1.000 mere. Jeg er nødt til at gøre det så. Jamen, så til januar, når jeg har betalt mine regninger den anden dag. Der kunne jeg have 7.000-8.000 kroner eller sådan. Så, men jeg har ikke råd til at gå og spare op nu, for det er en masse ting, jeg skal købe. Jeg bliver nødt til at have sådan en computer. Jeg kan ikke lave mange flere år nu uden sådan en. Så, men hvordan jeg skal købe sådan en, det ved jeg ikke nu. Fordi jeg skal også flytte og genhuse og sådan noget. Så de penge, jeg lægger til side nu, det er så ikke til en computer. Det er så til at have nogle penge, når jeg skal ud af mit hjem og bolig og sådan noget. Jeg ved ikke, hvor jeg skal bo næste år. Så jeg skal pakke mit hjem ned og smide nogle flere ting ud og sådan noget. Så, og nu er alle mine kameraer. Jeg har tabt det her kamera. Jeg har tabt gulvet. Så, jeg skal kigge de der kasser. Skal kigge sig igennem. Og smide nogle flere ting ud. Jeg har tabt mit kamera nu. Hele det her er helt løs. Den er helt løs. Den her bagside nu. Så, det andet kamera gik også det defekt. Det der også defekt, det der kamera her, den tænder ikke, når man kommer ind. Men nu har jeg købt nye hukommelseskort. Og det her andet der, som jeg har givet, det ryster sådan helt. I det der video står og ryster helt. Så det der, det vil heller ikke tænde et par gange, der tændte den. Vil heller ikke tænde så. Så jeg har så set kun det der kamera, som ryster her. Og så har vi mit gamle, det hele, som Monko TV startede med det her. Så vi er helt tilbage på det her. Det er det eneste kamera, jeg har tilbage. Det virker stadigvæk. Det virker stadigvæk, det her.